Velkommen til et nyt afsnit i vores program, der står skrevet, hvor vi er nået hen til afslutningen af Johannes Evangelium. Vi er i det 20. kapitel, hvor Jesus lige er opstået fra de døde. Og vi har brugt et par programmer til at tale om opstandelsens kendskærning. Det mirakel, det var, at Jesus han brød dødens magt. Ikke som Lazarus, da han blev opvagt fra de døde, eller de andre, som Jesus han opvagtede fra de døde, som blev kaldt til live igen for så senere død. Jesus opstod fra de døde. Han opstod fra de døde med et nyt lame, et herlighedslame, som var iklædt Guds herlighed og ikke længere underlagt de fysiske og jordiske begrænsninger, som findes her i denne verden. Jesus opstod fra de døde for aldrig nogensinde at dø igen. I dag er vi kommet frem til kapitel 20 og vers 19, hvor det står, at samme aften, den første dag i ugen, mens disciplene holdt sig inde bag lukkede døre af frygt for jøderne, så stod Jesus midt i blandt dem, og han siger til dem, fred være med jer. Jesus stod midt i blandt dem, selvom de var inde bag lukkede døre af frygt for jøderne. De havde låst døren, fordi at deres mester lige var blevet henrettet, og nu tænkte de, hvad kan der ikke ske med os? Men selvom døren var lukket, så kom Jesus ind og stod i midt i blandt dem. Hans lame var ikke længere fysisk, men var blevet et åndeligt lame. Selvom det var det fysiske lame, det var opstået, så var det det fysiske lame, ved Guds kraft blev til en nyt slags lame, som kunne bevæge sig igennem universet på et øjeblik. Han kunne gå fra himlen til, fra jorden til himlen med tankens kraft og så tilbage igen også. Og hans krop kunne nu gå igennem vægge og var ikke længere underløg, underlagt materiens krav. Så Jesus står midt i blandt dem, og så siger han til dem det allerførste vidunderlige skønne ord, fred være med jer. Eh, Disciplerne var fulde af frygt, forvirring. Jeg mener, nogle af dem havde allerede tidligere på dagen mødt Jesus, og de prøvede på at kommunikere det ud til de andre og fortælle dem, vi har set Herren, og vi ved, at han lever. Men for de andre var det selvfølgelig vanskeligt at tro, og forvirringen stod malet i deres ansigter, og de mærkede også i deres indre spændingen igennem alt det, som var sket her, og øh, frygten, ængstelsen, som havde taget fat i dem. Så det er meget naturligt, at Jesus han taler til disse discipler, øh, disciple, som var så fulde af ængstelse. Han hilste dem med ordene, fred være mere. Og når Jesus taler, så udtrykker han ikke bare gode ønsker, som vi ofte gør, når vi taler til andre mennesker og siger til dem, vi ønsker dig held og lykke med din eksamen, vi ønsker dig held og lykke i livet, vi ønsker dig held og lykke på andre måder. Jesu ord er liv. Der vil adskille hans ord sig fra alle andre ord, som bliver talt. Fordi andre ord, som bliver talt, hvis ikke de bliver talt i heligåndens kraft, så er der ikke det liv i det som det var i Jesu ord. At det var lige, i hans ord, betyder, at det han sagde, det skete også. Sådan var det helt tilbage fra første Mosebog, når Gud i begyndelsen skabte himlen og jorden, og, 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 der var øde mørke over verdensdybet, og Gud sagde, og der blev. Og Gud sagde, og der blev. Hans ord skaber det, som de nævner. Han taler ikke, for så ikke også at handle. Når han siger noget, så gør han det. Hvor godt det er at vide det, at når du hører Jesus tale til dig, så ved du, at de ord, han siger, de bliver magt og realitet og kraft i dit liv. For disciplene her på den første påskeaften, hvor de var forvirrede, når de hørte hans ord, fred være med jer, så er jeg overbevist om, at der kom en himmelsk bølge af fred, farne ned, som bare fyldte deres indre og begyndte at gennemtrænge dem. At denne fred begyndte at tvinge angsten, fortvivlelsen, frygten og ængstelsen ud af deres liv, så de kunne begynde at ånde frit igen. Da Jesus havde sagt det, fred være med jer, så viser han dem sine hænder og sin side. De så hans navlemærke i hænder, de så navlemærkerne i hænderne. De så det hul, han havde i siden der, hvor soldaten havde stukket et spyd ind. Han viser det til dem, for at de ikke skal næste til at tro, at det her er bare en, der ligner Jesus, men at det er ham i virkeligheden. Det opstandelseslæme, som Jesus nu har fået efter sin opstandelse fra de døde, har hele, helt åbenbart den øh, mulighed, den gave, den kraft i sig, at den kan vise sig på lidt forskellige måder. Vi læser for eksempel i Lukas evangeliet om, hvordan at Jesus han går sammen med to disciple, som er på vej til en lille by, der hedder Emmaus. Og selvom de har kendt ham og vandret sammen med ham, så genkender de ham ikke der, hvor han vandrer sammen med dem. Forklaringen kan ikke bare være den, at de jo troede, at han var død. Hvis du møder et menneske, som du kender rigtig godt, og ser det menneske ansigt til ansigt, så selvom det har været bort et stykke tid, og du troede, det ikke var der længere, så genkender du det dog, når du ser det. Men de genkendte ikke Jesus. Så det virker som om, at selve opstandelseslæmet kan vise sig på forskellige måder. Her påskeaften, når Jesus viser sig foran dem, så viser han sig foran dem nøjagtigt på den måde, som hans med var, da det blev lagt ind i gravet, med navlemærker i hænderne og et dybt sår ind i siden. Han viste dem sine hænder og sin side så bliver disciplene glade, når de ser Herren. Og Jesus siger igen til dem, fred være med jer. Ligesom faderen har sendt mig, sådan sender jeg jer. Det er simpelthen fantastisk. Enestående. Hvordan at Jesus, han taler til disciplene, og ikke bare giver dem fred, men han giver dem også hensigt og mening. Han siger ikke bare til dem, jeg er opstået fra de døde, og jeg elsker jer, men han viser sig selv for dem og giver dem en helt ny opgave. Han siger, som Faderen har sendt mig, sådan sender jeg også jer. Så hvis vi vil forstå, hvordan Gud, hvordan Jesus sender os ind i denne verden, så er vi nødt til at se på, hvordan Faderen i begyndelsen sendte Jesus ind i denne verden. Så på samme måde som faderen har sendt mig, sender jeg jer, siger Jesus. Og når vi ser, hvordan Jesus blev sendt ind i denne verden, så ser vi jo, at det var ved Guds kraft, ved helligåndens kraft, Gud, den hellige ånd. Det var ved hans kraft, at Jesus blev født ind i denne verden. Efter faderens vilje, i overensstemmelse med Jesu eget ønske, og ved helligåndens kraft. Vi læser for eksempel i Lukas evangelium, det første kapitel, hvordan at der kommer en engel, Gabriel, på besøg hos en jomfru, som hedder Maria, og fortæller hende, at hun skal få et barn, og det barn, hun skal føde, det skal være Guds søn. Englen bringer dette budskab fra himlen til hende, at hun er udvalgt af Gud til at være mor til dette barn. Englen siger ikke, at dette vil ske fuldstændig automatisk, men han siger, at kvinden skal indvilge i at stille sig selv til et redskab, som Guds tjenerinde. inde. Når... Øh Maria så siger, hvordan skal det gå til, for jeg har aldrig været sammen med nogen mand. Så svarer englen hende og siger til hende, Helligånden skal overskygge dig. Den højeste kraft skal komme over dig. Derfor skal også det, som bliver født, kaldes helligt Guds søn. Så stiller Maria sig til rådighed for Gud på den måde og siger, jeg er herrens tjenende, mig ske efter dit ord. Når hun så ni måneder senere føder et lille barn, i stallen i Bethlehem, så er det en menneskesøn, der bliver født, fordi han var Marias søn, men samtidig er det Guds søn, der bliver født, for han var skabt af Helligånden. Hans lame var skabt af Helligånden i Marias moderliv, og i dette læme tog Jesus, Gud selv, Guds egen søn, den anden person i guddommen, han tog bolig i dette lame, Og da han blev født, var det Marias søn og Guds søn, som blev født på samme tid. Sådan blev Jesus sendt ind i verden ved en guddommelig fødsel. Senere, når han var omkring 30 år gammel, så fik Jesus en ny oplevelse med den samme ånd, som allerede var i ham. For han var nede ved Jordanfloden og blev der døbt af Johannes. Og da han blev døbt af Johannes og rejste sig op, så begyndte han at bede. Og mens han bad, så står der, at himlen åbnede sig over ham. Og helligånden kom ned i læmelig skikkelse af en due og blev over ham. Der blev Jesus fyldt af helligånden. Der begyndte Jesus at blive ført af helligånden. Først ud i ørkenen, og bagefter, da han havde besejret djævelens fristelser og angreb i ørkenen, så blev han ført ud af ørkenen i åndens kraft. Og kom ind i sin egen hjemby, hvor han stod i synagogen og begyndte at tale med at sige, at herren søn er over mig, han har salvet mig. Og så fortæller Jesus, hvad han er salvet til. Han fortæller om sin tjeneste, som skulle bestå i at åbne blindes øjne, sætte undertrykte i frihed, give blinde deres syn, lukke døren op for fangerne og udråbe et nådeår fra Herren. Så Jesus blev sendt ind i verden på to måder ved helligåndens kraft. Ved at blive født af ånden, og bagefter ved at blive ført af ånden. Først til liv, og derefter til tjeneste. Nu siger Jesus, at på samme måde som Faderen har sendt mig, så vil jeg også sende jer ind i denne verden. Så under han på sine disciple og siger til dem, tag imod helligånden. Interessant nok, at som jeg sagde for et øjeblik siden, at når han taler, så handler han også. Gud er en Gud, som ikke bare siger noget, og så lader han ordene hænge i luften. Og så kan du enten tro på det, eller du kan lade være. Og hvis du tror på det, så går du modtage trøsten fra ordene. Og hvis du ikke tror på det, så sker der ikke noget. Guds ord er sandhed. Guds ord er levende og virkende. Guds ord skaber det, som det nævner, i menneskets indre. Så først tager Jesus fred være med jer. Der kom Guds fred ind over disciplene, og ængstelsen forlod dem. Så sagde han, tag imod helligånden. Og ikke bare sagde han, tag imod helligånden, men han åndede på dem. Blæste på dem. Og nyt liv kom ind i disciplene. Det, som Gud havde lovet fra syndefaldets tid, at mennesket skulle kunne komme tilbage til ham igen, og igen få lov til at opleve livsfællesskab med ham, det gik i opfyldelse her på den allerførste påskeaften for første gang i verdenshistorien siden syndefaldet og menneskets uddrivelse fra Edens have blev et menneske nu født på ny og levende kontakt blev genskabt mellem Gud og mennesket når jeg siger, at det er første gang i verdenshistorien, det der er sket, så er det jo fordi, at i gammeltestamentlig tid, helt tilbage fra uddrivelsen af Edens Have og frem til denne oplevelse, hvor disciplene påskeaften oplevede, at Jesus åndede på dem. I hele denne tidsperiode, så var alle mennesker, der levede i fællesskab med Gud, de levede i et trosforhold. De levede i et forhold med håb. De levede i et forhold, hvor de drømte om noget, som engang skulle komme, men noget, som endnu ikke var kommet. Fordi før det kunne komme, så måtte selve opfyldelsen finde sted. Jeg ved ikke, om du kan huske, at den gang, da Jesus han stod i forgården i templet, du kan læse om det i Johannes Evangelium, kapitel 7, vers 37-39, på den sidste store dag i højtiden, stod Jesus frem, råbte og sagde, om nogen tørster, han kommet til mig og drikke. Den, som tror på mig, for hans indre skal der, som skriften har sagt, rinde frem strømme af levende vand. Så får jeg Johannes til at sige, det sagde han om den ånd, som de, der troede på ham, engang skulle få, for ånden var endnu ikke kommet, fordi Jesus endnu ikke var herliggjort. Så selve opfyldelsen af hans ord, komme til ham, drikke, ikke længere tørste, men få guddommeligt liv i sit indre, og opleve, at der ud fra hans indre begyndte at rende strømme af levende vand. Dette kunne først ske, når Jesus var herliggjort. Selve ordet herliggørelse beskriver en forvandling af lemet. Herliggørelse betyder, at Jesus Kristus opstod påske morgen fra graven i et nyt herliggjort lægeme, som ikke længere var underlagt forgængeligheden eller forkrænkeligheden, som var udødelig og som ikke på nogen som helst måde hverken kunne skades, ødelægges, blive syg eller såres på nogen som helst anden måde. Han opstod i et herlighedslægeme. Da han opstod påskemorgen, var han herliggjort. Og forbindelsen mellem sønnen og faderen, som blev brudt på grund af synden på Golgata kors da han råbte ud min gud min gud hvorfor har du forladt mig den var nu fuldkommen genoprettet igen. En fuldkommen genoprettelse af fællesskabet mellem faderen og sønnen fordi Jesus nu var herliggjort. Og så havde han jo sagt der på den sidste store dag i højtiden at når dette sker så kan du komme og drikke og så skal der begynde at åbne sig op et kildevæl af evigt liv, et kildevalg, strømme af levende vand, skal flyde ud fra dit indre. Nu det er det jo netop dette, som sker her påskeaften. Når han ånder på dem og siger til dem, fred være med jer. Tag imod helligånden. Og når han siger, tag imod helligånden, så kommer nyt liv ind i deres indre. Det, som Paulus siger i Galatebrevet, det fjerde kapitel, at vi er Guds sønner, og vi ved, at vi er Guds sønner og døtre. Fordi Gud, han har givet os sin ånd i vores hjerter. Det at være en kristen, betyder at være født på ny. Det er at få et nyt liv ind i sig, et nyt åndsfællesskab mellem Gud og mennesket. Første gang det skete i verdenshistorien, det var her påskeaften, da Jesus åndede på dem og sagde til dem, tage imod Helligånden. Så fortsætter han med at sige, hvem vi forlader synder? dem er de forladt, og hvem I nægter forladelse, dem er det nægtet. Det er ikke så meget et spørgsmål om, at det er et menneske, der har magten til at bestemme, hvem som kommer til himlen eller ikke, eller hvem som bliver Guds øh, øh, søn og datter eller ikke. Men, men, men her taler han om, hvordan er det et hvert menneske, der gør denne erfaring. Et hvert menneske, som har en erfaring i lighed med den, som disciplinerne fik her, at de oplever, at Gud billedligt talt ånder på dem, og nyt liv kommer ind i deres indre. At det umiddelbare resultat af denne oplevelse er synds forladelse. Er det hvert menneske, der går igennem den samme proces og giver sit liv til Jesus, oplever, at hans synder bliver ham tilgivet. Og Jesus han siger, at den, som er tilgivet, han er tilgivet helt og fuldt ud men hvis vi ikke går denne vej, så kan vi ikke opleve Guds nåde, Guds kraft og Guds renhed i vores liv. Så hvem du end er, som lytter til dette program eller ser på dette program, så er de ord, som Jesus han talte til sine disciple her på aften, de er også myndet på dig. Han ønsker at give dig sin fred. Han ønsker at sige til dig klart og tydeligt, fred være med dig. Og skulle du se lige nu i dette øjeblik og være fuld af ængstelse og frygt og forvirring i dit indre, og du måske tænker på, om de ord, som du har hørt om Jesus, om de er sande eller om de ikke er sande, så har jeg en hilsen til dig fra himmelens Gud. Han elsker dig. Han elsker dig nøjagtigt sådan, som du er. Og uanset, hvad din baggrund måtte være, uanset, hvad du har gjort, hvad du har oplevet, så siger han til dig, fred være med dig. Men mere end det, han ønsker ikke bare at fortælle dig, at han holder af dig, og at han vil give dig sin fred, men han ønsker også, at du skal få helt nyt liv ind i dig. Så han ønsker at fortsætte med at ånde på dig, og så sige til dig, tag imod helligånden. Vi modtager helligånden ved en enkel tros handling, hvor vi inviterer Jesus til at komme ind og blive herre i vort liv. Der er nogle mennesker, der tror, man modtager helligånden på en anden måde. Nogle tror, man gør det ved dåben, andre tror, man gør det ved nadveren, andre tror, man gør det igen på andre måder. Både dåb og nadver er midler, som Gud har givet os for at hjælpe os til at holde vores tro i live, og for at blive ved med at huske på den Jesus, som gav sit eget liv for os, så vi kan forlige os med ham. Bibelen siger, at dåben er en begravelse af det gamle menneske og en god samvittighedspagt med Gud. Og at nadvåren, det er et måltid, vi gør til ihukommelse, til erindring, til minde om ham, som døde for os der på Golgata Kors. Hvis du vil tage imod Jesus Kristus, så er det ikke et ydre rituale, som bringer Guds nærvær ind i dit liv. Men det er en hjertets oplevelse. Paulus han siger det på den måde i Romerbrevet 10, at den, som i sit hjerte tror, at Gud oprejste Jesus fra de døde, og med sin mund bekender ham som herre, han skal blive frelst. Så Paulus han siger, at der skal to ting til for at opleve denne nye fødsel. For at opleve, at Gud ånder på dig og lader strømme af levende vand begynde at vælge frem i dit indre menneske. Det ene er, at du må tro, at Gud oprejste Jesus fra de døde. Det kan du tro ganske enkelt ved at lukke dit hjerte op for Gud. Du kan tro det mentalt ved at se på de konkrete ting, der omgiver Jesu opstandelse fra de døde. Hvis Jesus ikke er opstået, hvordan kunne graven så være tom? Hvis Jesus ikke er opstået, hvorfor, kunne, hvorfor kom så den ene efter den anden og så sagde, vi har mødt Jesus? Og hvis Jesus ikke er opstået, hvad er så forklaringen på den fenomenale forandring, som fandt sted i de første kristnes liv? En forandring, som i øvrigt ikke bare var begrænset til de første kristne, men en forandring, som stadigvæk finder sted, finder sted den dag i dag at når et menneske tager imod Jesus Kristus, så begynder der at ske en forandring indefra og ud, hvor det menneske oplever, at hele dets liv begynder at blive anderledes. At det begynder at få lyst til andre ting, end det har haft lyst til før. At det begynder at tænke på en anderledes måde, end det har tænkt på før. Alt det, det skyldes miraklet, der hedder den nye fødsel. Så hvis du tror, at Gud oprejste Jesus fra de døde, og så åbner din mund og inviterer ham til at komme ind og være herre i dit liv. Vi siger det også på en anden måde, at du bekender din synd for ham. At du lader den lille Bibel, Johannes 3:16 bliver en realitet netop i dit liv. For så højt har Gud elsket verden. At han gav sin søn den enborgne, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men har evigt liv. Så hvis du enkelt tager imod den Jesus, som gav sit liv for dig på Golgata Kors, ved at bede en enkel bøn. Du behøver hverken at folde hænderne eller lukke øjnene. Du kan sidde i din stol eller i din sofa, og så bare begynde at sige til ham ved at tale ud i luften, for han hører alt, hvad du siger. Og så sige til ham, kære Jesus, jeg ved, jeg er en synder, jeg ved, jeg har handlet forkert, jeg ved, jeg ikke har levet ret på alle måder. Men nu tror jeg, at du døde for min skyld på Golgata Kors, og at du tog min skyld på dig, og at jeg derfor kan få lov til at få din renhed og din retfærdighed. Lige nu, Jesus, ønsker jeg at tage imod dig ind i mit liv, og jeg ønsker, at du skal være min herre. Det vil sige, at jeg vil gøre, hvad du siger til mig fra denne dag, jeg er. Tak, fordi du gør det. Amen. Et hvert menneske, et hvert menneske, som bær en sådan bøn fra hjertets dyb, med sandhed, med et ægte, dybt ønske om at leve sammen med Gud. At lære Gud at kende. At opleve Gud i sit liv. Et hvert menneske, som beder denne bøn, vil opleve, at Gud ånder på ham igen og siger til ham, tag imod Helligånden. Og i det, det øjeblik, du har bedt den bøn, så kommer noget ind i dig, som ikke var der før. Guds ånd flytter ind i din ånd. Og fra dette øjeblik af, så får du et vidnesbyrd derinde i dit indre menneske, som begynder at tale til dig om Guds realitet og Guds virkelighed. Måden det enkelte menneske oplever det her på, kan være vidt forskellig. Så det er ikke noget, der beror på følelser, og det beror udelukkende på tro. Men jeg har, Hørte hørt mennesker sige, at efter de havde taget imod Jesus, og de gik ud i naturen udenfor, så var himlen mere blå, træerne var mere grønne, luften var mere frisk. Det var som om, det var en helt ny verden, de var kommet ind i. Andre de oplever det gradvist lidt hen ad vejen. Det er sådan set ligegyldigt, om du oplever det på den ene måde eller på den anden måde. Du skal bare vide det her, at Gud elsker dig højt og ubetinget. Og det Jesus gjorde den allerførste påskeaften, han åndede på dem og sagde til dem, tag imod i helligånden. Det samme gør han og så for dig i dag. Jeg vil, at du skal vide, at det at være en kristen aldrig nogensinde skyldes et menneskets egne anstrengelser. Øh, lige så lidt som det at være et menneske skyldes mine egne anstrengelser. Jeg er, ikke fordi jeg har præsteret et land, gjort et land, men fordi min mor og min far engang havde et kærlighedsforhold, og ni måneder senere, så blev jeg født. Hvad har jeg gjort for at blive født? Ingenting. Jeg er bare røget ind i denne verden, og så er jeg vokset op, og så har jeg begyndt at leve mit liv. Og selvfølgelig må et menneske tage ansvar for sit eget liv. Men selve livet er en guddommelig gave, som du og jeg, vi bare kan sige tak til, og ikke noget andet. På nøjagtig samme måde er det med den nye fødsel, som kommer til dig. At Jesus Kristus ånder på dig, og giver dig et helt nyt liv i Gud tilgiver dig din synd, så den er tilgivet. Renser dig indefra og ud, og lad sin ånd tage bolig inde i din ånd. Det åbnede Jesus vej for, dengang da han døde på Golgata Kors. Og påskens store mirakel, det er, at et hvert menneske ud over hele jordkloden kan få lov til at opleve det samme mirakel også i det 21. århundrede. Hvis du ikke allerede har bedt denne bøn, Hvorfor så ikke bede den nu? Du må gerne formulere den med dine egne ord. Det er ikke ordenes fuldkommende, perfekte organisering, der gør, at Gud hører på dig. Gud ser til dit hjerte. Han ser til din længsel. Ønsker du at lære ham at kende? Ønsker du, at han skal ånde på dig? Ønsker du, at hans hellige ånd skal komme ind og tage bolig i dig? Og at nye, øh, helt nye, et helt nyt liv skal få lov at begynde at vokse op inde i dig? Hvis du ønsker alt dette, så er han her for dig. Bare luk dit hjerte op og sige, tak Jesus, at du elsker mig. Jeg kommer til dig nu. Må Gud velsigne dig.